Jeg skal fortælle om bevarelse af energi ved hjælp af Skaterboy, om hvordan den kinetiske, potentielle og termiske energi forholder sig, mens den bevæger sig op og ned af rampen. Jeg flytter nu Skaterboy op på højre side af rampen og giver slip. Når Skaterboy kører ned ad rampen, ser vi, at den potentielle energi bliver omdannet til kinetisk energi. Det er også vigtigt at lægge mærke til, at når farten øges, så følger den kinetiske energi med, og omvendt. Den potentielle energi afhænger af Skaterboys højde over jorden, mens den kinetiske energi afhænger af Skaterboys fart. Læg også mærke til, at total energi forbliver uændret. Jeg ændrer nu Skaterboys masse fra lille til stor. Farten ændres ikke, men den totale energi øges. Dette skyldes, at der er en sammenhæng mellem masse og energi. Albert Einstein udledte en ligning, der lød: energi lige med masse gange med kvadratet af lysets fart, hvor man faktisk mente, at energi og masse var en og samme ting. Når jeg løfter Skaterboy op over jorden, ser vi, at den potentielle energi følger med højden. Når jeg slipper, bliver den potentielle energi omdannet til kinetisk energi, og til sidst ser vi, at det hele er blevet omdannet til termisk energi, når han lander. Den termiske energi er summen af den kinetiske energi af stofmængdens molekyler og af molekylernes indbyrdes potentielle energi.